næste to billeder, jeg vil tale om i denne serie, har temaet trafiksikkerhed. Og på det første billede kan jeg se en bil, som kører alt for hurtigt om hjørnet. Føreren af bilen har for travlt med at snakke i mobiltelefonen. Han har godt nok et headset på, men han opdager alligevel ikke, at der er et fodgængerfelt, som han skal passe på. Derfor er han meget tæt på at køre den dame ned, som er ved at krydse gaden. Hun kigger sig meget forskrækket over skulderen og må hoppe et par skridt frem med sine indkøbsposer for at undgå at blive ramt. På det andet billede kan jeg se en ung pige, som cykler midt på kørebanen. Hun hører musik samtidig med, at hun cykler, og man kan se på hendes ansigtsudtryk, at hun ikke er særlig opmærksom på trafikken. Bagved kører en stor, mørk lastbil lige i hælene på hende. Det ser også ud til at være inde i byen på en tæt trafikeret vej uden cykelsti langs siden. Disse to billeder illustrerer igen en mere generel problematik, som vi ikke kun ser i Danmark. Billede 1 vil have jer til at overveje farerne ved at køre i bil og tale i telefon samtidig. Selvom det er forbudt, taler mange mennesker for eksempel stadig i håndholdt mobil, mens de kører, og I skal tænke over, hvad der kan få dem til at gøre det, og hvilke konsekvenser det kan have for trafiksikkerheden. Billede 2 prøver at illustrere problemerne ved at høre musik, mens man cykler eller går. Kan det være et problem for trafiksikkerheden? Her kan I også overveje fordelene og ulemperne ved at have cykelstier, som vi ser overalt i det danske bybillede. Desuden skal I tænke over, hvordan man bedst kan undgå trafikulykker forbundet med brug af telefoner og anden form for teknologi. Vil det for eksempel være bedst med forbud og bødestraffe, eller skal man fortsætte med oplysningskampagner? Hvad tror I vil forebygge ulykker bedst, og hvorfor? Det var så den 8. episode i denne serie, og jeg vender tilbage igen snart. Hej hej! If you would like to support my work making these recordings, please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!